Mandag morgen, når du slår dine øjne op, stanken hænger stadig fra The Sunday Club. For sent ud af døren, og beskeden går til Jess. Mødet trækker ud, og Martin har en plan. Tag jer nu sammen, det er mandag for fan. Hiver knoglen op efter smøgen klokken 10. Han er party, han er rig, han er sælgeren uden kli. Han er en af dem, der lukker alt fra tømmer til UC. Han er gammel, han er klog, han er sælger i en fart. Så er det sgu det klart, at han knæpper byggestart. Ruder AB-gruppen, AB-gruppen, AB-gruppen. Han hedder klokken 9, og vi alle går i gang. For lidt pastis, skal det være kartofler eller ris. Kolde øl og fredags gin, han tager og holder fri. Køkkenemugens tal, håndværk og poesi.